specielt. Ja, noget i den stil. Jo, Brian. Brian. Brian, du er en rigtig Brian. Du er høj. Du kan badminton. Du har teknikken på plads. Super duper coach. Du er bare for nice. Men du kan ikke sidde i en Fiat 500, så er det godt, du har en fart via en Seat, som nemt kører de 100. Du giver den gas. Det hele er på plads. Du træder på pedalen, Som når du vinder i finalen, til tider ret flabet. men vi kan heldigvis tage det. Yes, yes. Yo, yo. Medlemmer af klubben i ungdomsafdelingen i NLFK er omkring 200, og Brian Hansen, du står i spidsen for de 100. Det er både med engagement og entusiasme og krampe, og uden krampe, altid ved træningsstævner og holdkampe. Yo, Brian, du er vores ildsjæl. Du har mange hyggespillere, men også cirka 20 stykker, der virkelig ved det. Du er rangeret blandt de bedste på Fyn, som gør det godt på banen, kan du se. Det skyldes selvfølgelig den enkelte lyst til deres egen udvikling, men det er helt klart også Brians store inspiration og opbakning. Jo, du er vores. Brian, du kan alt. Lige fra de helt unge, som du bliver kaldt, til elitespillere, der vil træne 5 gange om ugen. Derfor har du iværksat talenttræning i stuen, som er en god udvikling allerede til de helt unge talenter med Youth Badminton Academy Junior. Jo, Brian, du er vores ildsjæl. Brian, du er bevidst om, at alt skal udvikle sig, og ikke mindst dig selv. Du høster jo viden til alle dine trænerkurser, hvilket er klubben selv. Jo, Brian, du er vores ildsjæl. Brian, du kan også det med, at IT står både for klubbens hjemme- og Facebook-side. Din viden om stævner, holdkampe og i det hele taget badminton er som udkommet. Alle andre klubber og ledere bruger dig som leksikon. Jo, Brian, du er vores ildsjæl. Du har arbejdet og løbet bruges 30-40 timer om ugen i klubben. Det gør mange glade, og især hele gruppen. Jo, Brian, du er vores ildsjæl. Du er vores ildsjæl, Brian. Klubben til en af de mest eftertragtede på Fyn. Cirka 8 stævner om året, over 1000 deltagere bliver det til. Brian, du er selv en aktiv spiller. Du gør en god figur på klubbens CF'er, samt en ufattelig rar og rolig person, der vinder alle hjerter med nærmere bekendtskab. Uden dig var klubben en helt anden, og ikke NLB og K. Brian Hansen, du er helt klart en chef. Du er vores ildsjæl. Tusind tak. Stå lige stille. Helt stille. Helt stille. Tusind tak.